Hej. Hej. I dag vil vi gerne lave en video på, hvordan vi har det i skolen, når vi spiller bordtennis og mig med. Ja, og endnu en gang har jeg venner med. Og ja, vi vil starte med, jeg bliver filmet. Nej, hun bliver filmet først, og så bliver jeg filmet. Ja, vi ses bare i video. Ja, det var så i vandet, der blev filmet. Det gik ikke så godt. Lad os se, hvordan det går med mig.